Tusindvis af gæster og hundredvis af indtryk fra udstillerne. Horsensmessen udspiller sig i denne weekend i Forum Horsens. Det er 11. gang messen finder sted, og i år er der inspiration at hente om alt fra blomster og børnetøj til motion og byggeri. I alt har omkring 100 virksomheder, foreninger og organisationer valgt at udstille på årets messe, og på forhånd var forventningen omkring 20.000 besøgende i løbet af lørdag og søndag. Horsens Folkeblad kunne tidligere på ugen fortælle, at der i år er ekstra fokus på tilbud til kvinder, men mændene har nu også fundet vej, og tilbudene er blevet godt modtaget, fortæller messechef Kirsten Bøgeholm. Altså, jeg synes simpelthen, at folk de er så glade, og mine udstillere de er positive, og det oplevede jeg allerede i går, at da man kom og stillede op, at der var højt humør, og de var simpelthen, det var bare weekenden, hvor de skulle hygge sig. Forbruger- og boligmessen finder også sted søndag, og selvom man allerede har lagt vejen forbi lørdag, er der god grund til et genbesøg, mener messechefen. Jeg har en gevinst på 3.000 kroner på Happy Days, en ferierejse, så der er god grund til at komme. Der kommer et par spillere fra AC Horsens og skriver autografer fra kl. 12.30. Og så har vi jo stadigvæk, og det skal folk huske, tage børnene med. Vi har ansigtsmaling, vi har en masse sjov. Det er Horsens Folkeblad, der står bag messen, og i mandagens avis kan du læse mere om, hvordan det hele spændte af.